Gudrun Marie igen. Ja, og nu har vi Gertrud og Gudrun her fra Vi Unge. Lad være. Gertrud. Ja. Her er vi igen fra Vi Unge, og nu er der en ny ting, vi gerne vil snakke om. Fordi vi fandt nogle ting igen på dit værelse. Som vi også tror, du eksperimenterer med noget sex. Vi fandt trusser. Det gjorde vi, og noget andet vi fandt, det var sådan en patspakke især. Hvad fanden er det, Camilla? Ja, hvad er det? Det vil jeg gerne spørge om. Og nu vil jeg så gerne sige, at så vil vi snakke med om noget helt andet, fordi vi har på fornemmelsen, du er sådan lidt til sådan noget SM og sådan noget der. Så vil jeg gerne sige, at spanking, man skal variere det lidt. Man skal variere det lidt. Det er virkelig sjovt, men du skal bare huske at variere tingene, fordi det kan godt blive for hårdt for din partner, og du skal spørge hele tiden, hvordan har du det. Vi giver et eksempel. Hvis vi tager denne sko, vi har her, så tager vi din spanking-stav, og så der. Og så kan du godt mærke, at skoen siger ikke fra endnu, vel? Så du kan godt høre, at den kan godt klare sådan lidt hård, og så siger den, au, ikke mere, nu. Men det var rart, skat. Men så kommer køen!